skal være på én gang med det samme. Vi prøver lige én gang til. Er vi klar? Hej! Hej, se, der kom lys! Der kom lys i alle træerne! Hej, hvor er I dygtige! Ved I hvad? Nu skal vi gå under det. Nu skal vi lige have den anden i hænderne. Og så skal vi gå den ene vej rundt, mens vi synger. Nu er det jul igen! Du prøver det? Vi prøver det igen. Er du klar? Nu er det bare til påsken. Nu og julebarn til påsken. Nej, ikke sandt, nej, ikke sandt. Og ind imellem går for fast. Nej, ikke sandt, nej, ikke sandt. Og ind imellem går for fast. Det er sådan en magisk fløjte, jeg har. Fordi så er der musikken op og holder op med at dreje rundt om lydefaldet. Nu skal vi have den der, der hedder på loftet, som er næsen. Kender I den? Jeg kan ikke høre, hvad I siger. Okay. Så stiller jeg lige. Vi starter med at baske med vingerne. Jeg er en lille ondulat, der har så ondt i min mave. For dem jeg bor hos, ja dem jeg bor hos, de er så nære, ja de er nære. De giver mig sig hver eneste dag, men det vil jeg ikke have. For jeg vil hellere, jeg meget hellere, at Coca-Cola og is. Ej, det kan I godt gøre det hurtigere. Rigtig hurtigt. Jeg er en lille ondulat, der har så ondt i min mave. Og den jeg bor hos, ja den jeg bor hos, de er så nære. Jeg har set hver eneste dag, men det vil jeg ikke have. Jeg vil hellere, jeg vil hellere, at nogen gange må jeg have. Så er I gode ind i toget igen. Vi vender stadig. Er vi klar? På lov sidder næsten med sin julegrød. Sin julegrød. De hopper, de danser, de svinger, og de sande. De kigger efter brødet, og de sande. Og de står om nissen til de ring. Men det er ikke, jeg skal lide. Jeg tror, jeg skal hente fra min krop. Og med min krop, jeg gør ind. Jeg tør stadig. Vi prøver lige gang til. Nissefar, han er en lille hissefrop. Og med sin krop, han gør ind. Jeg henter katten, hvis I ikke holder. Når katten kommer, skal I da. Så flimer alle rotterne så bare. Åh, så bare. Åh, så bare. De vender sig, jeg drejer et par gange. Og en, to, tre, så er de væk. Og en raket. Men den kan ikke komme fedt. Nu skal vi ned på alle fire, og det skal de voksne også. Det er ikke det nye motionsprogram, der var i landet siden. Ned på alle fire, en julemand kommer også ned. Nej. Nå, skal vi have, jeg har en eneste grøn, vi skal have sovet. Kender I det? Så lærer I. 1, 2, og vi skal den vej. Er vi klar? 2, 3. Nu skal der trampes. Disse grøften sad og sov. Er du træt, du lille mand? At du ikke hoppe kan? Ha, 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 ha. Og vi er klar til at køre. 1, 2, 3. Vi skal tilbage til gamle, gamle dage, dengang oldemor var en lille pige.
og jeres mormor ikke var født endnu. Så, men det er jo der, hvor vi skulle vaske tøj. Vi skal have historien om enebærbussen. Men i stedet for en enebærbus, så har vi et højt, flot, grønt juletræ. Nu skal vi den ene vej. Den anden vej, den vi gik før. Vi går den vej. Er vi klar? Så skal vi rundt om et stort juletræ. Et højt juletræ. Et grønt juletræ. Så skal vi rundt om et stort juletræ. Til min mandagmorgen. Og ved I hvad? Om mandagen, der havde Olle min vasker og tøj. Vasker og tøj. Vasker og tøj. Så gør vi sådan, når vi vasker og tøj. Til min mandagmorgen. Og hvis den ene vej igen. Så skal vi rundt om et stort juletræ. Et højt juletræ. Et højt juletræ. Så skal vi rundt om et stort juletræ. Vi skulle skyldes, og så lige havde oldemor nogle store kamme koldt. Så gør vi sådan, når vi stiller for tøj, til en tirsdag. Og nu skal vi den anden vej. Så skal vi rundt om et stort juletræ, et højt juletræ, et grønt juletræ. Så skal vi rundt om et stort juletræ, til en onsdag. Og onsdagen. Der skulle tøjet vrides, alt vandet skulle af det, så man skal tage fat i det, og så skal man vride. Er vi klar? Så gør vi sådan, når vi vrider vores tøj. Vrider vores tøj. Vrider vores tøj. Så gør vi sådan, når vi vrider vores tøj. Til vi onsdag. Og vi fortsætter den vej. Så skal vi rundt om et stort juletræ. Et højt juletræ. Så skal vi rundt om et stort juletræ. Tørre vores tøj. Så gør vi sådan, når vi tørre vores tøj. Tidlig torsdag. Og skal vi den anden vej? Så skal vi rundt om et stort juletræ. Et højt juletræ. Et grønt juletræ. Så skal vi rundt om et stort juletræ. Tidlig fredag. Og så er vi klar til at stryge. Så gør vi sådan, når vi stryger vores tøj. Stryger vores tøj. Stryger vores tøj. Så gør vi sådan, når vi stryger vores tøj. Tidlig fredag morgen. Og vi skal den vej igen. Så skal vi rundt om et stort juletræ. Et højt juletræ. Et grønt juletræ. Så skal vi rundt om et stort juletræ. Og nu kommer vi til den dag, som der altid er. Sådan som dengang oldemor var en lille pige. For hvad laver jeres forældre om lørdagen? Hvad laver din far om lørdagen? Han sover længe. Er vi klar? Så gør vi sådan, når til kirke vi går. Kirke vi går. Kirke vi går. Må du kappe? Hvor vi skal det der, jeg gik mig over sø og land. Kan I huske det? Okay. Vi skal lige tage hænderne ned. Sådan. Og så går vi den der vej, så synger vi. Er vi klar? Jeg gik mig over sø og land. Der møder jeg. Nej! Man møder da en julemand. Er vi klar? Jeg gik mig over sø og land. Der møder og jeg tror, vi skal starte med at hoppe. Er vi klar til at hoppe? Jeg har hjemme i Hoppeland, Hoppeland, Hoppeland. Og alle jer som hoppeland, vi har hjemme i Hoppeland. Vi skal den anden vej. Ja, lige vel farvel til mor, mener man. Når hun går væk fra børnehaven, ikke også? Den slår man lige ind i sin egen mave. Hov, så får du ikke slå briller der. Er du klar til at bukke? Jeg har hjemme i Bukkeland, Bukkeland, Bukkeland. Og alle jer, som bukke kan, I har hjemme i Bukkeland. Må jeg ikke
jeg kunne huske den anden vej. Jeg sagde så, og spurgte så, og hvor har du det? Så skal vi prøve at stå på ét ben, så skal vi hænke. Er vi klar? Enten på det ene ben, eller også på det andet ben. Er vi klar til at holde balancen? Er vi klar? Jeg var hjemme i Hænkeland, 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 og alle jer som Hænkeland, I har hjemme i Hænkeland. Ej, var I gode. Vi skal den anden vej. Jeg gik mig over, der møder jeg en jule, han sagde så, og spurgte så, og hvor han kunne. Og nu skal vi, nu er det drengene, der skal vise, hvordan. Han er jo vild med dans, det er vild med dans. Så nej, jeg kan, I har hjemme i. Okay, vi skal den vej. Jeg gik mig over sø og land, der møder jeg en julemand. Han sagde så, og spurgte så om morgen. Og se, nu kommer den, som alle de voksne, de hader. Okay, vi skal den anden vej. Jeg gik mig over sø og land, der møder jeg en julemand. Han sagde så, og spurgte så, og hvor var du så? 1, 2, 3. Nu må vi køre igen. Og så skal vi gøre det. Så skal vi to skridt til den ene side, og to skridt til den anden side. To skridt til højre, og to skridt til venstre. Arme bøjer, arme stræk, og klap, og klap, og klap. Skal vi prøve? Og vi starter den vej. Altså. To skridt til højre, og to skridt til venstre. Arme bøjer, arme stræk, og klap. Var en god en gang til. To skridt til højre, og to skridt til venstre. Nu bliver det meget, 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 meget svært, for nu skal vi danse ballet. Vi skal nemlig op på tæerne, op på tæerne, og ned i venstre. Arme bøjer, arme bøjer. Op på tæerne, og ned i knæerne, når man ryster venstre. Op på tæerne, og ned i rigtig hurtigt. To skridt til højre, og to skridt til venstre.